Jeg er bare på det her lille havnsted. Men der er hajer. Og hajer under mig. Kan jeg overleve? Lad os se. Og der er det min gode ven, Rick, kokken. Han har den her rigtig fine restaurant, sushi-restaurant. Så kommer vi her. Oh my god, vi har fanget en haj. Men, oh my! De er sure over, at vi har fanget hajen nok. Skal den ikke kunne lære sur, det der? Men Freddy, hvad skal vi gøre? Jeg ved det til ikke, men måske skal du tage din store numse ud af vejen. Nøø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 ø
Hey, Kirsten, du lige havner Freddy nede i vandet. Nej. Jo, det gjorde du sørme. Nej, han har hovedet under. Hvis jeg var dig, så ville jeg snart flytte dig. Nej! Det var Jørgen Klamsen. Jørgen Hansen. Krimi, hvad skal vi gøre? Vent, hvorfor du bare bær mave? Det er så alle påfuglene, de kan tage mine bare maver. Du har ikke bare maver, dine hænder er ligesom spaghetti. Nej, men! Og det der var til så. Nej. Hvad var det, du hed? Nej. Den her kommer også til at falde. Der! Wow, det skal også komme der af. Vent, nej. Den falder! Jeg skal bare lige have noget der sushi med mig. Det er meget godt. Det er Ronny sushi, eller hvad han hed. Nej, han hed Bob. Nej, min sushi! hvad sker der lige? Nej! Dumme hajer! Vent, jeg har aldrig prøvet at dræbe dem! Jeg har en fælde til dem. Hajer! Kan I ikke se det? Au! Kan I ikke se det her? Bare... Nej, men Det er godt, jeg er en kat, på grund af, at jeg har 9 liv. Vi skal ind i den. Sådan det kommer. Hvad laver I herinde? Hvordan har I overlevet? Ja, vi skyndede os her. Men tager I os med? Nej, jeg vil ikke herhen. Bare ikke kig på, hvad der sker nu. Nej, vent. Sådan her. Okay, der var næsten ikke nogen, der døde, men okay. Au. Hvem er du? Jeg hedder Kambo! Au! Man kan se mit skelet nu. Ja, men hvad laver du herinde? Jeg har prøvet at stille jeres ting i mange dage. Ah, du skelet! Og nu... lad... os... ud! Okay, du har en knogle tilbage. Det hele er perfekt, bare hvis vi ikke lige... Jeg skulle også bare lige gøre det, ikke?
Og prøv at se, det dænger bare der. Ja, men ja, jeg vil starte en ildbrand. Og ilden spreder sig meget hurtigt. Men det gør hajerne nok også. Og prøv lige at se derovre, hvor måske skulle jeg rent faktisk lige... Jeg skal nok skynde mig. Okay, jeg skal nok... Og jeg overgår det ikke, hvis jeg skal gøre det igen, på grund af det. Nej. Den falder snart, vent. Vent, jeg har en plan. Okay, jeg er meget undskyld, hvad jeg gjorde der, men husk, at jeg skal tage den ud. Ja, okay, du er overhovedet ikke levende mere. Hvad der er her? Hvordan kommer jeg ud af det her? Vent, jeg har en plan. Her perfekt. Der er det bare mit åbne sted. Og det skal ikke bare lide den der hånd der. Jeg er kompromister. Au. Okay. Nu tager jeg den her, og så flyver jeg. Slipper jeg ud af den her. Vent lige. Så var det jo godt, at jeg havde en båd bag i mit bag i min lille jakkelomme. Kom på dig! Nu skal vi væk! Vent, den har ikke mere benzin. Kan vi snakke om det her, hajer? Ja. Nå, tager jeg bare på ferie? Okay, tak. Au, nej, stop. Slemme hej. Rolig hej. Rolig hej. Bruger jeg min båd, eller det gør hejerne? Nu skal vi på ferie, ikke kigge på. Der er en flyvende ting, vi skal ikke snakke om det. Vent, hvor er hejerne? Den er lige der. Men jeg har en plan, den er tærte. Du skal i dø. I er bare nogle bananer. Men hvor er båd henne? Åh nej, vent. Det kan kun betyde... Fisk. Kom her. Fisk, nu er den væk.
Men jeg kan se den, nu skal du komme her. Du er sådan en banan, nu har jeg frokost. Og vent, er det godt eller er det rost? Jeg ved det nemlig ikke, nu holder du den kort. Rost, er det dig? Ja, det er. Nej. Sværfisk. Hvordan, nu kan du ikke slippe væk fra mig. Ros, er det dig? Ja, det er mig, Ros. Nu skal du hjælpe mig. Okay, jeg er med. Men vi bruger Ros. Ros, du må ikke gøre... Nej, Ros! Ros. Nu er du min for evigt. Nej, den trækker vejret. Eller, du hedder ikke Ros. Nu er det min tur. Men, nej, jeg udvikler min intro. What's up, du løser det der. Ja, okay, det er det. What's up, Rødvise. Og velkommen til slutningen af den her video, hvor alt er ødelagt. Og så ses vi i den næste video. Like og subscribe og tryk på klokken, så du aldrig misser en ny video på den her kanal. Farvel.